med svärd. Man skal vaske hænder hele tiden. Der er stadig tid til lidt pjat en gang imellem, uden lærerne opdager noget. Vi er meget mere udenfor. Der er meget mere ro i klasserne, og det er super dejligt. Der er langt bedre toiletter, men de er også længere væk. Det er måske alligevel ikke en så dårlig ting, at klasserne er blevet delt op. Det er dejligt, at der ikke er så mange mennesker på gangene.